er vi nået en 140 km, og vi er kommet ud i Robben. Ja, I kan nok se Dirk lige bag ved mig. Solen skinner stadig højt. Det er fantastisk. Og det der så lige skete der, det var at vi kører på panserplader. Men det jeg kan se, det er det her. Og lige nede til venstre, cirka 5 cm, jeg kører med en hånd, der er en betonkant, så hvis jeg rammer den, så ryger jeg mit forhjul ned. Så jeg tror lige, at jeg vælger at bruge 2 hænder. Vi ses. Kommer Dirk fra Stuttgart. Rent faktisk har han arbejdet som grænsevagt. Super fin fyr. Men han har arbejdet som grænsevagt i Berlin. Og arbejdede der faktisk, da muren faldt. Og så derefter flyttet fra øst til vest. Crazy. Jeg må hellere fange ham. Ses.